Y tengo mi idea. Opening. Espera. No queda de eso, no. Ok, espera. Dije. Está haciendo Minecraft, min servers. Det er ikke bare Hypixel server, det er fordi det bliver lidt en specialagtig ting, fordi vi er på to servers i dag. Og det bliver Hypixel og selvfølgelig CubeCraft server. Så jeg så der sådan nogle spukagtige noget, og Halloween ikke her. Så jeg tror der er en Halloween. Skal vi prøve at se? Eller her, Halloween ting, men er der andre der har Halloween ting? Er der det? Jeg tror kun, det er okay, jeg mener sådan noget. Lad os prøve. Men hvad? Hop. Oh. Det lyder sjovt. Man kan teleportere det. Okay, man kan teleportere det her. Jeg ved simpelthen. Går du ud på at finde ting? Hvad for en er jeg? Jeg går naturligvis. Jeg skal gå ind i det hus. Se om der er en. Hvad har jeg lige helt præcist? Hvad er det? Hey, vent. Er det gået ud på at finde slik? Eller hvad? Læg her. Hvad kan du tage? Hvad gør det? Oh my god, det er dårligt. Ja, det tror jeg i hvert fald. Jeg kan ikke finde noget som helst. Og der. Det er det. Jeg er dårlig til at højt klikke det på. Er flere. Jeg tror, jeg er overhovedet ikke på første plads. Oh my god, det er ikke engang så mange, hvordan finder de før. Den derovre er åbenbart. Jeg ved ikke. Den der er noget. Tag det. Det er brug. Jeg tror ikke. Det er noget. Nej, måske var det noget, men der er folk, der tog mig. Det kan også være. Det er meget tydeligt, det er det. Man kan gå ind. Tydeligvis er jeg overhovedet ikke brug. Det er jo nybegynder, mand. Hvordan skulle jeg være brug? Hallo, så. Er du sikker, at jeg lige spiller tid på det her? Hvad? Der er stadig flere ting her. OMG. Er jeg overhovedet på det? Er der overhovedet noget her? Oh my god, jeg lige spiller. Okay, jeg spiller mega mange ting. Eller... Den portale gør den. Wow. Og der er nogen før. Eller der er en. Uff, og der er en. Der er også en. Det kører godt. Det var godt. Skal vi herned igen? Jeg skal prøve at gå helt herned. Oh my god, der far kan jeg også prøve at gå hele vejen ned. Okay, er noget her? Jeg er front. Okay, der. Vildelig, det er en ting, jeg glitcher lige der en dag i landet. Det ser som en sandsyn. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg skal op, okay. Jeg går bare op, jeg ved ikke, hvad jeg laver med. Der var lige en diskurs. Det er en grund. Op. Så kan jeg sikkert nu på mening. Der så vi, hvad fanden er det for noget? Hvad er det?
den zombie. Nu, jeg vil lige... Jeg er mega ikke... Jeg er i hvert fald ikke god til det her. Hvor der er mange gaver. Kun 60 sekunder tilbage, jeg kan jo vildt ikke... Hvis jeg skulle vinde, så skulle jeg være... Så skulle det være et epic timing. Men det kan det ikke. Tror jeg, ja. Det kan i hvert fald ikke noget... Eller... Det kan måske... Men nej, det... Nej, allerede 30 sekunder, det kan jeg ikke. Og... For jeg kan ikke nu, hvor mange havde jeg, og hvor mange har. Nu er jeg ikke rigtig vild i den golden version. Hey, den! Men jeg kan ikke nå det. Så vi skal slage samle slik, jeg kan ikke nå samle. Oh my god, ja, jeg kunne 100% ikke nå det. Jeg stresser helt vildt meget, jeg er ikke god til det. Jeg er jo åbenbart ikke god til at finde slik. Jeg er blevet 7. plads, og I guess. Jeg var vild i den sidste, så jeg var faktisk på sidste plads, men så tog det. Det kan jeg jo se, jeg kan se John nu, okay, tror jeg. Vi skal spille igen. Okay, jeg tror, vi spiller lidt mere. Det er faktisk lidt sjovt, for at være ærlig. Lad os komme i gang med at finde ting. Og jeg har allerede fundet den første. Der er noget, der brænder. Jeg kan ikke komme her igen. Det kan jeg. Wow, der er der ting. Ja! Nej! Jeg vil bare være på en ny plads. Plads kan jeg være på? Oh my god, det er ikke. Okay, jeg tager lige det her hus. Ej, eller jo, vi har mega meget plads. Nej, men lad være, jeg åbner den her. Nu her. Nej, jeg føler ikke mere. Eller jeg fødte ikke før, men... Jeg føler ikke bare, nej. Hvad kan jeg gøre? Ah, den tager vi, hvorfor den tager vi? Hvor slår den mig? Nej, hvorfor er jeg ild? Nej, hvad laver jeg? OMG. Hvad gør de her knapper? Og der er en der. Tag den. Yes. Og grunden til, at jeg hedder Golden Gris, er fordi, jeg kunne ikke hedde Golden Piggy. Fordi der er nogen, der allerede har taget det navn. Og det er jo min YouTube-kanals navn. Så ja. OMG, jeg kunne finde den. Men der tror den der. Da. Oh, wow, der er nu det her. Der er flere ting, kan jeg se. Tal, der er noget ved, kan man gøre. Der er faktisk på talet, det havde jeg ikke regnet med. Men vi skal også spille lidt CubeCraft. Det skal vi da ikke. Det skal vi. Jump. Der var det. Okay, kan man ikke? Er der ikke flere her? Okay, jo, man kan godt gå herop. Hvor var jeg igen set det? Sådan der. Man kan ikke engang komme ind, mand. Hvordan gør det her? Marco skal være god til parkour nu. Nej, jeg kan jo ikke. Jeg kan vide lidt. Ikke. Tak. Jeg kan sige tak for. Okay, jeg gør det. Jeg laver den bedste parkour nogensinde, okay? Er den taget? Nej. Okay, er jeg klar? Legendary. Den legendariske. Det er overhovedet ikke legendary. Okay, jeg kan ikke smooth mig igennem. Den betyder, at den skal jo ikke igennem. Den skal bare heroppe.
y verem como eu. E. Eu queria ir com. E assim, não eu. Oh! Skulle ha vind som jag kan nå i min korn. Nej, ling ling och man har ont. Jag blir sund plötsligt igen. Godis. Skrämma med dig. Ditt Halloween-mönster. Jag tänker vi språr den sista gången så går vi in på Cubecraft. Cubecraft och får den. Och så förhoppningsvis vinner jag. Nu är jag maken. Vi ska in i... Nej, oh nej. Zombie. Stopp. Stopp, zombie. Jag gillar kan du... Hallå? Jag kan du slå mig igen? Nej, vänt. Oh, Jesus Christ. Jesus Christ. Jag vill köra. Dine. Sätt. Oh my god, det är så lin där. Oh, vad det kom. Kan jag leva det? Kan jag nog inte. Jag kan leva det här i alla fall. Tack. Nej. Okej, jag kan leva det här. Kan du gå fast? Kan du gå fast? Kan du gå fast? Der er ingenting her, okay? Bare det fint. Der er noget her i hvert fald. Og her. Og her. Det er lidt i dag. Og her. Kom nu. Find det. Kom nu. Vær lidt i dag. Vær lidt i dag. Lyner. Her. Lidt i dag. Kom nu. Kigger. Åh, ja. Åh, han er mig. Der var ingen. Kom. Lyn. Jeg er allerede snart. Jeg er anpladset til noget eller andet. Åh nej. Jeg vil tage. Jeg vil være faldet ned på min tredje plads. Der. What? Der er ikke engang. Hvor er jeg? Der. Hvor er jeg henne? Der er i hvert fald noget. Her. Og der er noget her på en sol. Kom nu, jeg skal vinde. Jeg vil så meget gerne, og jeg tror, jeg vinder ikke. Ikke. Oh my god, jeg vinder 100% ikke. Hvor er jeg overhovedet? Hvor er jeg? Hvorfor kan jeg ikke se mig selv? Jeg blaver grøn. Ej, jeg taber. Oh my god, jeg kan heller godt føle mine fordomme bliver taget. Tabe ting, at de er ved. Men det siger det. Okay. Ui! Hvad fanden? Hvad det? Okay, det var også godt, faktisk. Wow, det var godt. Meget godt. Men jeg kan dog ikke nå det. Eller kære! Når jeg siger det, så når jeg det. Oh my god. Hvordan kan jeg ikke se det? Eller? Det er også svært at se med det. Oh nej. Nu er jeg nervøs. Nu er jeg nervøs over, jeg når. Og hun når det. Løb. Kan du gå fast? Jeg har noget lige der. Og jeg er der. Hvorfor skal vi så herind? Det her var der mega mange, hvorfor. Her var der en del, som jeg har været i, ikke? Der er i hvert fald ikke der. Oh shit, oh. Jeg vil i hvert fald komme på nogen tredje plads, eller anden plads, eller... Det er også godt, synes jeg. Oh. Så... Oh, der er en lige der, så der. Oh, okay, lynhurtigt. Kom nu, jeg kan nå igen. Jeg kan nå det. Oh, det er mega godt. Ikke finde noget for mig, ikke finde en for mig, ikke finde... Du kan... Nej, kom nu! Nej, okay. Jeg er blevet en plads, let's go! Okay. Ja. Det er sgu nødt.
Nu skal vi på Among's Lie. Som der var til Among Us, og det er jo Among Us Lime. Jeg håber... Så ja, det er faktisk Among Us. Jeg vidste det. Haha, hej. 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 Hvem er nu, så bare skriver? Skal vi lige lave jo? Det virker faktisk. Jeg kan blive jævlig til at blive ved dig. Du er en for... Hold af vent, jeg ser mit våben. De kan se mit våben. De kan se mit våben. Eller kan de? Det er jo mange, så hvordan kan de se TNT-problemet? Kan de overhovedet se mit våben? Hvor skal vi hen? Er nu her? Jeg skal... Dø. Hvid fandt blå død. Hvem? Nej. Hvem? Hvem var lige imposter? Okay, hvem stemmer vi på? I vote. Hvordan vælger man at stemme på? Okay, vi stemmer på sort tydeligvis. Sort. Jeg ved ikke. Jeg stemmede bare på hinanden. Hvem er det for noget? TT, og hvem stod stemmet? Hvordan? Okay. Hvad skete der nu? Kill en seje. Imposter. Kommod seje. Okay, seje. Hvordan ved I, det er mig, mand? Hvor er min vote? Er jeg død, eller hvad? Nå, ved du? Nå, vent, jeg er ikke død. Vent da. Okay, vote ham. Sejren. Okay. Stempel. Sejren var stemt ud. Og jeg er tydeligvis ikke død. Hvorfor jeg er så? Kan du se dræbe? Ja. Lås det der. Kan jeg låse nogle døre? Kaldte et møde. What? Now wait. Wait a sus. Is God, that's bullshit. Nå. Men, hvor græder? Ej, Sejren var også en... Men hvad? Jeg har lige sagt, men... Votede jeg på min egen teammate?
Mango Amiga Donkey, Minecraft, Among Us Slime, Minecraft Version Among Us. Ja. Tydelig. Okay. Oh. Oh. Ja. Ja. Helt sikkert. Og det var bare det, jeg... Ja. Lad os bare disconnect. Eller et eller andet. Oh. Ja. Nu er I kan skrive i kommentarerne, for nu ved jeg, hvordan man slår kommentarerne til. Hvad er det der? Så vi... Ja. Så... Ja, I kan skrive, hvis du synes, hvis jeg ikke skal være. Og så se, og I kan skrive, hvis det kan jo være mange, så kan være alt muligt. Så kan I skrive. Altså, I kan få sådan at skrive, hvad for et spil. Eller, ja, I kan bare skrive, hvad jeg skal spille som næste eller og ja, så husk at like og subscribe, det vil jeg i hvert fald sætte en stor pris på, og ring med klokken, så du altid får at vide, hvornår jeg laver en ny video. Ja, og så ses vi i næste video. Hej hej!